Er unge for at studere Facebook og blive sociale eller ensomme af hverdag? Det finder vi ud af i denne dokumentar. Har du Facebook? Ja, det har jeg. Har du Facebook? Ja. Synes du, unge er for meget på Facebook? Det både ja og nej. Jeg synes jo stadigvæk, at det er en sjov, god ting, og jeg synes, fordi det er en social ting, og det kan jeg egentlig godt lide ved Facebook. Men jeg tænker også, at unge jo bruger det uhæmmet meget, altså uden sådan at være kritiske nogle gange. Og der står jo meget crap derinde, for at være helt ærlig, ikke? Hvor man opdaterer, nu er jeg ved at bage muffins, ikke? Altså, hvor vigtig viden er det for andre. Og der står jeg i hvert fald personligt i dag og synes, at det er for meget, ikke? Og så tænker jeg også, at unge bruger det for meget, hvis det er, at de ikke har noget socialt liv ved siden af Facebook. Kom ind. Ej, Mia, altså. Nu sidder du der og spiller de der computertings igen. Du synes jeg godt, du kan komme ud og spise noget aftensmad, ellers så klipper mig og din far altså internetstikket for i aften. Nej, bare lige vent 2 minutter. Nej, Mia, det skal være nu. 2 minutter. Tror du, man kan stole på de folk, man møder derinde? Ja, altså, jeg tænker lidt, at jeg er ikke forskrækket over for Facebook og tænker, og de er nok halvdelen af dem, der er derinde, de er nok pædofile mænd, eller sådan, der er fattige børn. Sådan har jeg slet ikke. Altså, jeg er ikke bange for det. Og jeg tænker, at det skal børn og unge heller ikke være. Jeg tænker ikke, man skal være bange for det. Det er klart, der er nogle af dem derinde, hvor man kan sige, at man kan ikke stole på dem. De er der. Men det er også derfor, man ikke nødvendigvis skal lukke op for alle mulige og tage venskab, bare bekræfte alle dem, der anmodningerne kommer. Men finde ud af, hvem er det, der vil i kontakt med mig. Som udgangspunkt tror jeg godt, man kan stole på folk. Ja. Hej, Mia. Kan du mødes? Hej Mia, kan du mødes? Okay, vi kan i morgen efter skole. Hej. Godt. Vi skulle være sammen i dag. Not. Er du dum eller sådan noget? Altså, jeg skulle da ikke være sådan noget siden til dig. Prøv at se. Ikke nogen stil. Prøv at se her. Sådan nogle mennesker har stil. Du skal tage... Nej, jeg har ikke spurgt dig. Hvad fanden? Du spurgte dig i går, om vi skulle være sammen. Jeg har ikke spurgt dig om noget som helst. Prøv at kigge på dig selv. Jeg spørger sgu da ikke sådan som dig, men jeg skal være sammen med dig. Altså... Idiot. Jeg kan ikke i dag. Jeg skal med min mor og far i Løby. Nå, hej. Jeg synes helt klart, det er forældrenes ansvar at hjælpe deres børn til, at de også har et liv ved siden af Facebook, hvis de ikke selv er i stand til at skaffe venner, for eksempel. Fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at når man er på Facebook,
Det kan man sagtens være, man kan også være det meget, men det er vigtigt, at man har et liv ved siden af. At man har venner i den virkelige verden også. Fordi det er også der, hvor man lærer rigtig meget om relationer med andre mennesker, ikke? Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, og jeg synes, det er forældrene, der skal hjælpe. Det er ikke fordi, jeg synes, at forældrene nødvendigvis skal sætte tid på, hvor meget må du være på Facebook hver dag. Det er jeg ikke tilhænger af. Men jeg er tilhænger af, at man som forældre ligesom siger, okay, hvis mit barn har venner ved siden af, jeg ved, at mit barn går til håndbold og møder andre unge, så må mit barn gerne være meget. Skulle du måske ikke til at se nogle flere venner? Jeg synes ikke rigtigt, du laver så meget sammen med andre mennesker. Altså, der er ingen, der gider være sammen, når jeg er til skole. Så find på noget, mand.